ser elektriske motorcykler ud om 5 år i Danmark? Jamen om 5 år, der, jeg tror det er den nye generation af motorcyklister, der jeg tror vi får mange flere kvinder ud at køre på motorcykler, fordi du behøver ikke have teknisk indsigt for at køre på en elmotorcykel. Okay. Du kører på den, sætter den i stikkontakten, og det åbner en dør, som ingen andre ser. Og når vi får styr på infrastrukturen, sådan, så vi kan lynlade rundt omkring, altså lange linje og alle de steder, hvis vi kan komme derud og lade op på 5 minutter, så vil det altså også virkelig rykke noget. Og så lige meget med rækkevidden, så kan Søren komme og spille smart, og hvad hedder det, lade op i 5 minutter, så kan han spille smart igen. Og altså, hvis jeg har kørt fra Roskilde og til lange linje, så kan jeg altså ikke spille smart derude, fordi altså, så mangler jeg strøm til at komme hjem igen. Altså, der vil det helt klart åbne nogle døre, og i det hele taget, når folk bare vender sig til det. Men når folk først begynder at vende sig til netop det med, at man ikke lugter af røg, når man kommer frem, jeg tror, det vil bare åbne. Jamen, altså, det er en lille bitte ting, men som virkelig har stor betydning. Som jeg tager ikke altid motorcyklen, hvis jeg skal til et eller andet, hvis jeg skal være omgivet af folk. Altså, så tager jeg ikke benzinmotorcyklen. Fordi jeg ved, så kommer jeg til at sidde og lugte af udstødning. Det er jo et image for helvede. Netop, men hvorfor? Det er jo lidt ligesom, er det kun rockere, der kører, kører Harley? Altså, jeg tror godt, vi kan få folk ud, som ikke normalt vil køre motorcykel, fordi de ikke... Så I mener simpelthen, det rykker i et nyt segment? Helt klart. Hvad er forskellen ud over prisen og udseende på de to maskiner her? Det sjove er, at der er faktisk en hel del forskel. Og det er jo det sjove, som vi snakker om med, at man har forskellige produktudviklere, og de lægger sig ikke op af noget fast, og der findes ikke en formel for, hvordan det skal være. Nej. Måske kan du hjælpe her, Claus. Hvad er det her for en motor? Jamen, det er jo en brushless AC-motor. Jeg kender ikke helt motorbygningen. En brushless AC-motor. En børsteløs AC-motor. Det vil sige, at den kører med 3 faser. Hvor det, vi bruger til drag race, for eksempel, det er en seriemotor, hvor vi kun har 2 ledninger. Her har vi 3. Det vil sige... DC-motor. Ja, en DC-motor. Ja. Her er der mere kontrol over den. Den har en højere effektivitet. Det betyder, at den udvikler ikke lige så meget varme. Men til gengæld så er den ikke lige så meget moment, fordi den er begrænset i momentet. Jeg ved ikke, om det er en permanent magnet. Nej, men så kan det så være. Så har man lidt mere moment, hvor en permanent magnetmotor er begrænset af, hvor kraftige magneterne er i dem. Er det korrekt? Herover. Har vi en permanent magnet AC-motor. Ja. Det vil sige, at det er også en AC-motor. Men forskellen er så, at vi kan se, at centeret her for motoren ligger meget langt fremme. Ja. I modsætning til en Zero'en, hvor den faktisk, kan man se fra den anden side, den går den direkte ud, og sætter ud til drevaksel. Ja. På denne her har vi et internt gear, som består af 2 ligeskårne tandhjul, der sidder inde i en støbt kasse. Det gør så, at den her motor, selve gearet er oliesmurt, det vil sige, at der er en lille gearkasse. Motoren er sammen med controlleren vandkølet. I modsætning til herover, hvor alt er the US way. Hvor det er luftkølet. Og hvor du så også vil se... Hvis du giver den her gas i længere tid, jamen så vil den begynde at lukke ned. Fordi den her den er begrænset af luftkøling, hvor vandkøling er meget bedre til at få, få varmen væk, hvilket gør den der mere driftsikker, i hvert fald ved hårdt brug. Ja, det er jo så også det, den er beregnet at købe til. Lige præcis. Det er, vandkøling er vejen frem, men det er også ting, der kan gå i stykker. Altså, men helt klart, det er vandkøling, der er vejen frem. Specielt, når du skal hive effekt ud af den. For lige så snart du begynder at pine ting, så udvikler det mere varme. Og den skal du af med, og det kan du ikke. Altså, hvis jeg begyndte at tune på den her, så ville den bare blive varm meget hurtigt. Og så ville controlleren sige, nej, nu er motoren for varm. Nu skruer vi lidt ned for den, og det kan man ikke gøre noget ved. Men det er også en stor forskel på den her type motor, og så den gamle type motor. Den her type kan du relativt nemt vandkøle. Hvor man kan, jeg ved ikke, om du kan se... Herinde der sidder køleribber ligesom på et på hvad som helst. Dem kunne du teoretisk set
pille af, og så sætte et rør, der er vandkølet på, i stedet for, ligesom der er gjort herover mere eller mindre. Så vil man kunne forbedre den her. En anden forskel er, at den her har motoren placeret længere tilbage, som sagt. Og det gør så også, at for at det skal passe i gearing, så er man nødt til at have et unormalt stort, i det her tilfælde er det så et bæltedrev, men i hvert fald unormalt stort bagtandhjul, hvis man kan sige det sådan. Hvor at man bevæger sig lidt mere inden for de almindelige rammer over på den anden model. Fordi man allerede har foretaget en nedgearing. Hvis du skal have en lav gearing, altså for at lave en meget hurtig acceleration, eller har en motor, der tager mange omdrejninger, ja, så kan du godt risikere, at bagtandhjulet reelt bliver lige så stort som fælgen, hvilket gør, at du reelt kan ramme med bagtandhjulet rundt i et sving. Det giver ikke gode køreegenskaber. En ny version af en highside. Lige præcis, med gnister. Det er jo faktisk det, der er smart ved begge cykler. Det er det her med, at du kan have tre batteripakker stående, når du er ude at køre race. Så kan du bare tage batteripakken op, skifte den ud med en anden, så kan den her stå til opladning imens. Og det kan Zero Room principielt også. Og så kan batterierne også stå og køle imens. Mm-hmm. Og specielt når du har vandkøling, hvor hvis du havde gjort det 5 gange på den her, så ville du bare kunne blive ved med at køre, hvor Zero Room formentlig ville rende ind i, at hele motorcyklen er varm. Og hvad giver man for sådan en ekstra batteripakke? Man kan have stå og lade det på siden af. Det er jo så et af de ting, som er en lille smule problematisk. Ja. Men det koster i omegnen af 10.000 kroner per kilowatt-time, sådan roughly. Ja. En batteri, en subpakke til den der, koster 30.000. Ja, det svarer meget godt til. Ja. Der er lige over 3, ikke? Ja, og det er jo så kun for en halv batteripakke. Ja, ja. Men her koster den også ca. 25.000 for sådan en pakke. Ja. Vi har snakket rigtig meget nu. Skal vi ikke ud og køre lidt? Jo, lad os da. Det gode ved elmotorcykler er jo, at de er født med elstart alle sammen. Det er sjovt. Det skal I prøve det her.